Så er der breakfast. Hallo venner, vi har endelig spist morgenmad og får gjort os klar, og der er faktisk gået en del timer siden, at I så det første klip herfra. Og vi har faktisk også lavet om i vores planer sådan 10.000 gange. Det er vores anden sidste dag, så vi har altså hele dagen i dag og hele dagen i morgen, og vi har været meget sådan i tvivl om, hvad vi skulle. Først så tænkte vi, at vi ville tage til sådan nogle små hyggelige byer, som mange af os har foreslået, men Simon han har faktisk allerede været i en af dem, og han synes ikke, det var sådan super spændende. Og jeg tænkte egentlig mest, vi skulle dertil for Simons skyld, fordi at han ville synes, det var hyggeligt. Så nu er planen simpelthen, at vi tager på stranden i stedet. Det er derfor, jeg står i min bikini her. Så vi vil altså tage ned på stranden. Der har vi heller ikke rigtig været endnu. Ikke sådan rigtig for at bade. Ja, vi har faktisk ikke badet så meget på den her ferie. Vores poolområde er sådan, det er sådan lidt småt og sådan lidt. Og Alma har heller ikke været super glad, hver gang vi har været dernede. Så det har vi altså ikke gjort os så meget i. Men nu vil vi prøve at tage ned til stranden og hygge der. Alma skal til at sove sin lur, så måske Simon og jeg kan ligge og sole lidt begge to på samme tid. Men vi har i hvert fald lige en lille god tur derned på 5-10 minutter. Så der vil vi altså gå ned nu. Så er vi ready, Eddie. Jeg købte det her mega seje halløj i går inde i Zara. Nu ligner jeg sådan lidt en lille pirat. Vi har en kæmpe stor strandtaske med her. Kan I se, hvor vi har pakket håndklæder og diverse. Den ser måske faktisk ikke engang særlig stor ud på kameraet. Nå, men den skal vi i hvert fald have med. Og så skal jeg også have den her strandtaske med, som er sådan en køletaske faktisk. Der er sådan noget kølehalløj indeni. I ved, hvis man lægger drikkevarer derned, så bliver de ikke sådan varme. Vi skal også til sådan at have tømt ud af vores køleskab. Have spist det sidste mad og drukket det sidste sodavand, fordi vi jo som sagt kun har i dag og i morgen. Jeg tager lige sådan to her med. Nå venner, jeg har simpelthen glemt mit kamera derhjemme, det er typisk mig. Men så filmer jeg altså bare lige de næste par klip her på min telefon. Og som I kan se, så er vi altså kommet herned til stranden. Og nu vil jeg lægge mig for at sole lidt, og Simon han vil rende ud vandet. Så har jeg lurchancen heroppe, men det gør mig bestemt heller ikke noget. Jeg har fundet mig en Fanta frem, og vil lægge mig lige her. Simon han er rent dernede et sted, og Alma hun ligger altså herovre i skyggen. Så det er seriøst bare helt perfekt det her. Jeg har ligget og solet kort. Simon han er også kommet op af vandet. Jeg dur bare ikke til at ligge og lave ingenting. Så plejer jeg at høre lydbog og sådan. Nu tænker jeg, at jeg vil hoppe ned i vandet, mens Simon han holder øje med Alma. Og jeg tager altså lige jer med. Alma hun er vågnet fra sin lur, og vi har lige pakket os sammen her. Nu vil vi altså rende over og finde lidt at spise. Det er virkelig ved at være tid til lidt frokost, så nu går vi altså over på en af restauranterne herovre, som vi spiste på sidste gang, vi var her på Mallorca for et par måneder siden. Vi har nemlig en virkelig god pasta, som jeg godt kunne tænke mig. Hvad kunne du tænke dig mere af? Kunne du tænke dig noget at drikke? Sådan der, værsgo. Nå, vi har altså lige fundet os et bord her med udsigt ud til stranden på det her mega hyggelige sted. Nu venter vi bare lige på at få menukort. Vi ved nærmest allerede, hvad vi skal have. Og jeg er så sulten, så jeg glæder mig godt nok til, at der kommer noget mad og noget koldt at drikke. Vil du kigge i den her? Jeg tror bare, jeg vil have dem til at lave den der pasta igen med laks og med mushrooms. Værsgo. Nu er det lækkert, skat. Vi er så bare tilbage til vores hotel nu. Simon har lige gået hen for at købe noget vand lige herover, og så hopper vi altså tilbage op, fordi der kommer simpelthen en fodboldkamp. Den har Simon og Alma tænkt sig at se op på værelset, og så lægger jeg mig altså ned til poolen imens. Alma kunne også godt lige trænge til lidt skygge og lidt fri leg derhjemme. Vi er tilbage til kameraet igen, og jeg er altså lige kommet her på værelset. Nu vil jeg gøre mig klar til at hoppe ned og lægge mig på en solseng. Jeg tænker lige, at jeg vil skifte til en anden bikini. Så skal jeg lige have nogle høretelefoner og noget vand med, og så er jeg faktisk bare klar. Skal du også se fodboldkamp sammen med far? Skal jeg hjælpe dig? Den der! Hov, skal vi lige lukke den? Skal jeg hjælpe dig med at åbne den? Mm, hjælpe? Det er vores hjælpetegn. Værsgo. Jeg er lige kommet op nede fra poolen, og jeg er meget svedig og stadigvæk sandet ind fra stranden. Så nu vil jeg lige hurtigt gå ind og tage en lille skyller. Så er vores plan faktisk, at vi vil sætte os ned i bilen, når vi lige er gjort lidt klar. Og så vil vi køre op i det gamle Alcudia og spise en mega lækker pastaret, som vi nemlig også fik her forleden. Vi gik nemlig derop for et par dage siden. Det ligger kun lige 10 minutter væk i bil, og så er det sådan en lidt længere gåtur. Men vi gik altså derop forleden, og så spiste vi frokost.
frokost inde på en restaurant, hvor jeg fik den bedste pastaret, så den vil Simon også gerne have. Han smagte nemlig min, og jeg kunne også godt spise den igen. Så det er altså vores plan. Vi manglede nemlig lidt en plan for aftensmad i dag, så det lå jeg lige ud og tænkte nede ved poolen, at det er altså det, vi gør. Der er nemlig også bare mega hyggeligt deroppe i sådan den gamle del her af Alcudia, så hvis man kommer til Alcudia, så skal man seriøst tage derop, fordi det er så hyggeligt. Men ja, det kan jeg også lige få at se her i bloggen, når vi kommer derop. Nu vil jeg i hvert fald lige hoppe i bad, få en kjole på, og så lige sådan fikse min makeup hurtigt. Så blev jeg altså gjort klar. Jeg er hoppet i min smukke kjole her, som jeg købte på Rooters. Det var lige den sidste dag, vi var der. Der købte jeg altså den her, og jeg har rendt så meget i den nu her på Mallorca. Vil du vise, hvad du har fået på? Nej, det er også i orden. Mm? Vil du op? Oh, skal du ned igen? Nå, men Alma, hun... Ja, det er faktisk telefonen. Alma, hun er også lige kommet i en kjole, og nu er vi altså alle sammen klar til at køre afsted. Vi tager altså bilen derop. Det tager nemlig kun 10 minutter, og det er altså bare lige det nemmeste nu her, også når vi skal hjem og så videre, og i forhold til Alma. Holder du mors taske? Så har du lige styr på den. Der er varmt herude, hva'? Så kommer man rigtig lige inden fra aircon, og så kommer man bare ud i sådan en sauna. Men vi skal ikke klage, fordi hjemme i Danmark, der regner det altså lige nu. Det er det bare dejligt. Ja, skal du holde fast i den? Du har virkelig godt styr på tasken. Drejer du lige lidt rundt? Vi er kommet ned i bilen, og vi er faktisk lige ved at være her. Kæmper lige med, at Alma ikke skal falde i søvn. Det troede jeg seriøst, at jeg kunne ville på de her 5-10 minutter. Griner du derom? Måske lige holde den kørende lidt længere, før hun kan falde i søvn. Nå, jeg sidder lige og ved at lægge lidt billeder op på Instagram. Det skal jo også passes. Så det er simpelthen det, jeg laver. Og nu skal vi sådan set til at finde en parkeringsplads her. Hvad laver du derom? Snakker du? Vi fandt en P-plads. Simon har taget den her vogn ud. Den skal jeg seriøst prøve at se, om ikke jeg kan få vasket, når vi kommer hjem. Den er altså blevet godt og grundigt beskidt. Så holder du mor i hånden. Er det skidt? Du skal holde mor i hånden. Ja. Well. Hej hej, går du den vej? Kan du lige se dig selv derinde? Så er vi her. Nå, men vi kommer jo så lidt en anden vej. Skal jeg tage den der? Se lige, så kommer vi bare op til de her små, hyggelige gader. Hvad laver du, skat? Nå, hvor sødt. Vi er lige kommet herop i sådan gaden, og vi har fundet et sted, hvor vi skal spise, som altså er det samme, vi spiste den anden dag. Du kan lige få lov til at se, hvad den hedder herovre på menukortet. Det er altså det her sted. Virkelig, virkelig lækkert. Vi har lige fået et bord lige herude foran, men det er også helt okay. Her er simpelthen så mega hyggeligt. Så kommer der stol til dig. Thank you. Vil du sidde derop? Okay. Vores mad er lige kommet, og det dufter så godt. Hvordan smager din? Må mor smage? Så kan du spise den. Skal jeg putte på den? Sådan der. Ind i munden, skat. Se, hvem der er. Der var lige nogen, der ringede på FaceTime. Vi har spist færdigt og går altså tilbage til bilen nu her. Der er ellers mange små hyggelige butikker her i det gamle Alcudia. Men Alma, hun er træt og skal sove. Selvom det virker ikke til, at hun er træt lige nu. Men jeg tror, hun falder ret hurtigt i søvn, når hun kommer ind i bilen. Så nu er planen faktisk bare, at vi vil køre hjem af. Og så skal Alma puttes til nat. Så kan jeg altid finde frem til den igen. Jeg sidder lige i online-møde med mit agentur. Vi er lige ved at få en gennemgang af noget, og så alle sammen fælles et nyt system, vi skal over i. Så det er altså det, jeg lige laver, og ellers så skal vi ned og spise morgenmad. Vi skal ned og spise på en café hernede. Jeg tænkte bare lige, at jeg vil fortsætte vloggen fra i går. I dag er det vores aller sidste dag her på Mallorca. Vi skal også lige finde ud af helt præcist, hvad vi skal lave. Men det første og fremmest, så ved vi i hvert fald, at vi skal derned og spise morgenmad. Så vi er faktisk klar og vil køre derned nu, og så tager jeg en mit online-møde med her på telefonen. Godmorgen alle sammen. I får altså lige et ordentligt hej her for mig. Jeg startede jo simpelthen ud med at hviske, selvom de andre ikke kunne høre mig, men det føler man, når man sidder i sådan en Teams-møde, selvom man har muted sig selv. Men nu er jeg altså lige blevet færdig med mødet. Vi sidder her i bilen og er på vej ned til byen. Vi beslutter os for at køre derned, fordi der er en halv time på gåben, og vi skal altså ned og spise morgenmad. Og det tager kun 8 minutter i bil, og nu har vi 5 minutter tilbage. Er du også klar hjemme?
sidder du og læser bog, skat. Vi skal ned og spise morgenmad på vores lille sådan, stamsted. Vi var også derhenne nogle gange. Sidste gang vi var her på Mallorca, og vi har også allerede været der en gang den her gang. Men hele tiden har vi gerne ville prøve deres morgenmad, og det er altså i dag, det endelig skal ske. Det er nemlig pandekager og smoothie balls og alt muligt, der ser mega lækkert ud. Så det glæder mig til, at vi skal ned og have lidt af nu her. Vi sidder her nu, og jeg har lige bestilt. Jeg synes godt nok, det var lidt svært at finde ud af, hvad pokker vi skulle have. Nu har vi bestilt noget pandekage, noget smoothie ball og sådan lidt forskelligt. Og så har vi altså lige fået serveret et glas iskoldt appelsinjuice. Er den god? Hun har lært at sige mere, og det er hendes første officielle rigtige ord. Det er mere. Det er også et godt ord at kunne, kunne finde ud af at sige. Vi har lige fået en iskaffe, og nu skal lave en taste test. Jeg tror ikke, der kommer noget sådan sukker eller karamelsirup eller sådan noget i. Så de plejer at være sådan lidt strong. Den kan godt bruge lidt sukker. Noget sødt. Men den er okay. Nu venter vi bare på maden, og jeg glæder mig så meget. Alma har spist lidt morgenmad hjemmefra, men det har vi andre ikke. Vores mad den er lige kommet, og jeg har bestilt sådan noget herovre. Det er sådan noget poached eggs, tror jeg, og så med hollandaise over. Så er der nogle pandekager, og den her acai bowl. Det ser virkelig lækkert ud. Vi er vist alle sammen sultne, så vi vil altså bare komme i gang med at spise. Er du klar? Ja. Nu smager jeg lige de her pandekager. Hvad laver du, skat? Kører du vognen? Alma. Så er vi altså gjort klar heroppe på værelset til en gåtur. Jeg er hoppet i min nye kasket, og så har jeg altså lige taget en bikini på. Og så skal jeg altså bare lige have et par shorts ud over, for så er det det, jeg går i. Vi skal bare ud og gå en lang tur, så det udnytter jeg lige til at sole lidt på turen. Nu er det jo ikke lige, fordi der er allermest tid til bare at ligge ved poolen og sole. Så i stedet for, så går vi altså nogle gode ture. Vi kunne sådan set også godt få Alma til at sove, og så bare lægge os ned, men vi vil hellere ud og bevæge os lidt. Så det er altså det, vi skal nu. Vi er sådan set klar alle mand, så vi skal bare have Alma ud i klapvognen, og så skal hun falde i søvn. Puha, det ligner seriøst, at jeg ikke har noget tøj på. Men vi er godt afsted på vores gåtur. Målet det er at gå 10.000 skridt, og jeg synes, det er hårdt. Men vi går altså og kigger på de smukkeste villaer. Det er virkelig flot. Så kan man lige gå og drømme lidt. Look at this, altså. Det gør det bare. Wow. Jeg var lige med at vente noget, fordi det gik lidt. Ja. Det gør da i hvert fald lige gåturen lidt mere spændende. Vi mangler lige cirka 1000 skridt mere i den her retning, og så kan vi begynde at gå tilbage, og det glæder jeg mig virkelig meget til, for jeg synes, det er hårdt, og det er varmt. Ja, vi skal lige have noget frokost på tilbagevejen. Vi fandt lige et sted, der var ret fint. Det er i hvert fald lækkert med en lille pause der. Kan være, jeg lige får lidt mere energi til resten af gåturen. Men jeg tænkte i hvert fald, at jeg lige ville optage. Vi er bare ude at gå. Så vi har gået 1000 skridt i dag. Ja. Gåturen mangler vi 2000. Okay, men nu holder vi altså pitstop her, hvor vi skal have noget mad. Vi har bestilt noget taco og noget quesadilla. Men nu venter vi altså også med, at det bliver mega lækkert. Det er seriøst noget 40 minutter senere, tror jeg. Endelig er vores mad kommet. Vi har bestilt de her tacos. Det var måske lige det, jeg havde forestillet mig, men det ser virkelig lækkert. Så vi stillede det her. Det er sådan knap så spændende ud. Det er lige det der bacon, der gør det, tror jeg. Men ellers er det bare fritter med ost og bacon. Og så er der altså det her over, at det er quesadilla, og det ser virkelig lækkert ud. Så nu er vi bare max klar til at spise. Vi er også virkelig, virkelig sultne nu. Nå venner, det er lige ved at være et par timer siden, jeg opdaterede jer sidst. Vi har nemlig været ude og bade og altså kommet hjem på vores lange gåtur. Nu skal vi simpelthen have pakket vores kufferter, fordi vi rejser hjem i morgen og skal altså køre herfra ved 8-tiden. Vi flyver klokken 11, og så lander vi altså i Odense klokken 14 eller andet. Så nu skal kufferterne altså pakke sammen, og vi har jo shoppet lidt, og det har vi egentlig ikke rigtig kilo til. Så jeg er også lidt spændt på at se, om det overhovedet kan være i kufferterne. Så jeg tror måske, jeg laver noget rulleagtigt et eller andet, har jeg set skulle være det bedste. For at få plads til så meget som muligt. Så det skal vi egentlig have styr på her, inden vi skal have noget aftensmad, hvor vi tænker, at vi vil hente noget pizza et sted. Skal du lige herop? Kan du putte solcreme på? Kan du putte solcreme på mors ben? Og så smører du det ud. Og også det andet ben. Og så smører du ud med hænderne. Kan du smøre det ud? Får jeg lige krammer? Må dukken få en mys? Nej. Ah. Kan jeg hjælpe? Prøv at se her. Nej, nej, den skal have huen på, selvfølgelig. Okay. Sådan. Må den få en misser? Nej.
Ej, hvor dejligt, skat. Hvor er du sød. Du er bare så sød. Hov, den skal have den på igen, ja. Sådan. Vi er ret godt i gang med pakningen her. Jeg var jo lige lidt nervøs for, om det hele kunne være der. Og det kan det sagtens. Jeg har endda gjort plads til, at min makeup og sådan noget kan ligge herovre. Lige indtil Simon han mindede mig om, at vi havde altså to baderinge med. Men nu har han fået lukket luften ud af den ene her, og den ligger altså her. Den fylder nærmest ingenting. Den kan altså ligge her, og nu er han ved at tage luften ud af den anden. Og jeg tænker, at jeg er meget optimistisk, og vi nok skal få plads til det hele. Det skal bare lige mases lidt sammen, og så skal det altså nok gå. Så så langt, så godt. Vi er gået ud på jagt efter pizza, og så tror jeg, skulle vi lige finde nogle snacks eller et eller andet. Nå, vi har lige bestilt pizza her. Nu går vi lige herhen og handler. Nu går vi herhen og køber drikkelse og snacks. Nu har vi fundet lidt forskelligt. Jeg fandt de her mega cute drinks. Så sådan en skal Simon og jeg det prøve i aften, og så har Simon fundet lidt sodavand og noget vand. Vi skal sådan noget drikke alt det derinde i morgen. Det har vi sådan cirka 12 timer til. Vi er tilbage til pizzastedet. Det er altså lige herinde. Krabber du, far? Vi er kommet hjem med pizzaerne. Jeg bestilte den her med champignoner. Jeg elsker champignoner. Så har vi altså bestilt en pepperoni pizza. Så det er vores aftensmad i dag, det her. Og det er bare stille og roligt herhjemme. Nå venner, det er ved at være tid til, at jeg vil hoppe i bad. Nu der forsvinder altså også lige for at afslutte den her vlog inden. Der kommer nemlig ikke mere herfra. Vi skal som sagt hjem i morgen. Og det har bare været en mega dejlig ferie. Vi har været ret aktive og lavet så meget mere, end hvad vi plejer. Vi plejer jo sådan typisk bare at ligge på poolen og så have nogle enkelte udflugtsdage, hvor vi sådan tager ud og laver ting og sager. Men den her gang har vi altså lavet en del mere end vi plejer, og det har også bare været så skønt. Så alt i alt en virkelig dejlig ferie. I kan også hop ind og tjek min Instagram ud, hvor jeg har lagt en masse opslag op herfra, og jeg har også lavet et højdepunkt med alle de stories, jeg har postet, mens vi har været her, så det kan jeg altså se på min Instagram. Ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste vlog. Hej hej!